Den 6. maj var der sæsonpremiere på Grøn Puls 60+, som er et ugentligt træningstilbud i Rudersdal-rutens univers. 1, 2, stop. Hvis I nu synes, det er svært, så er det en rigtig god grund til, at I skal komme herned eller komme til Birkerød. 1, 2, stop. Træningen foregår hver mandag mellem kl. 9 og 9:15 i Holte og Birkerød. Sving armene. Løse arme. De slasker imod kroppen. Mærk, hvor de rammer. Træk vejret. Det er primært for borgere over 60 år, men alle er velkomne til at deltage. I år var fremmødet særligt stort, og her træner de 100 deltagere på Sundhedspladsen på Søengen i Holte. Så vip i jeres knæ, vip i jeres hofteled, træk vejret. Forinden havde deltagerne været i Repriseteatret og hørt Jakob Lindeblad fra Lindeblad AS fortælle, hvor vigtigt det er at fokusere på det, vi er gode til. Så du stiller dig op på startskamlen, og du springer i. Jeg står jo der som en anden svømmetræner og skal bare lige sådan hurtigt vurdere. Og det kan godt være, at du ikke har svømmet særlig meget før, men jeg kigger efter de der små glimt af perfektion. Nogle folk kommer jo ned i vand, hvis det her vandoverfladen, så kommer de ned her og kommer op samme sted. Det er ikke ubetinget talent, der gør det. Hvordan kan jeg sige det pænt? Altså det svarer til, at man er kommet ned, man er simpelthen lykkes med at bremse al fart og er kommet op med det samme. Ikke? Så er der andre, der kommer ned i vandet, og så typisk kommer de jo op her, de springer ind, men de bliver ved med at glide. Altså, og det ser ubesværet ud. Der er simpelthen nogen, hvor jeg går jo så over og kigger og tænker, du kommer op cirka her. Okay, det gør du selv. Okay, ej, hvor fedt. Du kommer simpelthen op der. Så kan det godt være, at du ligner, jeg ved ikke hvad, når du kommer op til overfladen og begynder at svømme. Men det der glid under vandet, det snyder ikke. Det er glimt af perfektion. Så det vil sige, i noget, der er nyt for dig, gør du noget allerede fra starten af, som faktisk er ret fantastisk. Det er tæt på perfektion. Man kan ikke forlange af folk, at de skal være super gode til alt fra starten af. Selvfølgelig kan man ikke det. Men du kan kigge efter det. Så når vi nu møder nye mennesker, så vælger vi jo også, hvad det er, vi kigger efter. Vi kan jo kigge efter det fantastiske i det, de siger og det, de gør, i stedet for alt det andet. Men de der 5 kendetegn, du lærer hurtigt, tiden går hurtigt, det driver din indre motivation, du bliver tiltrukket af det, og der er glimt af perfektion. Hvis de er i spil samtidig, så kan du godt regne med, at du har altså gang i noget, som er tæt på din styrkezone. Og det vil sige, at det her, det havde du fra starten af. For de der styrker, dem er vi født med. Jeg ved godt, at vi ændrer os med alderen, men det gør vi faktisk ikke. Ikke kernen. Helt grundlæggende, at du er den, du altid har været. Så kan man godt placere dig, forestiller vi tager dig og placerer dig i Kenya, værsgo 4 år. Det er da klart, at du vil forandre dig. Du skal omstille dig. Men kernen af dig, det er stadigvæk den samme. Så hvorfor starter vi ikke med at prøve at finde ind til kernen af, hvem folk er, og tage afsæt i det? Så kan vi også placere dem bedst muligt i de situationer, hvor de er stærkest muligt. Således opmuntret kunne deltagerne gå i gang med dagens motion i solskinsvejr ved Søllerød Sø. Jeg synes, det har været helt vildt fantastisk. Jeg synes, det var fantastisk at sidde inde i og høre Jakob Lindeblad inde i reprisen. Jeg synes, han gav rigtig meget energi, og jeg synes, jeg lærte rigtig meget af det der med, at han sagde, at kroppen kunne i virkeligheden godt mere, end man troede. Og det vil jeg da i hvert fald tage videre frem. Så klap lige jeres knæ. Tænk, hvad de bærer jer igennem. Godt. For at udfordre vores lårmuskel, så klapper vi lige under knæet. Der er langt ned, ikke? Så er det en fordel at have nogle lange fingre. Og nogle korte ben. Godt. Og pause. Så svinger vi lige det ene ben. Ja. Når man mister balancen, så husk, den ligger et eller andet sted og gemmer sig. Så find den igen. Ja. Så laver vi noget kun for sjovt. 1, 2, hold benet. 1, 2, stop. Jeg havde fået det anbefalet af nogle bekendte, og det har været rigtig, rigtig godt. Det har absolut svaret til mine forventninger. Og det eneste, der sker, det er jo, at kommunen risikerer, at vi bliver endnu ældre, end vi bliver i forvejen, den kommune her. Skift!
Tempo på! Skift! Jeg mener skift! Pause! Jeg synes, det var et meget forfriskende og opløftende arrangement. Foredraget i reprisen var jo enormt inspirerende, og man kan selvfølgelig ikke huske halvdelen af, hvad der blev sagt. Men grundstemningen kan man godt bringe med sig. Og øvelserne her, dem kender vi jo fra mandag morgen, så der er ikke noget nyt i dem, men de er også morsomme. Det er altid opløftende at komme ned og være med til. Så kan man jo lade være med at tage i skoven, hvis man ikke har lyst til det, men nøjes med opvarmningen.